shit. Shit, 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 shit. Nej, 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 nej. Dø med dig. Dø, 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 dø. No, han havde 2 liv. 3 liv. Åh, nej. God dag alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en video. I dag så skal jeg spille survival games alene. Jeg har ikke nogen med mig i det her minigame. Så ja, det skal nok blive sjovt alligevel. Det skal det. Jeg har ikke rigtig spillet survival games så meget. Så i mundskyld vil jeg lidt dårlig, men jeg har bare ikke rigtig sat mig så meget ind i det. Jeg regner med, at der måske vil komme noget mere survival games op på min kanal, fordi at jeg begynder faktisk at synes, det er meget sjovt at spille det. Og der er også en masse, der synes, skal vi ikke spille survival games sammen eller sådan noget? Så ja. Jeg begynder at sætte mig lidt mere ind i survival games. Så der vil nok komme lidt survival games op på min kanal her på det næste stykke tid. Men ja, jeg tror lige hurtigt, vi vælger kit. Jeg tror, vi vælger armor. Så ja. Jeg har også spillet lidt survival games inde på det her map faktisk. Sammen med en anden YouTuber, der er nogenlunde på min størrelse. Ved navn Lucky. Tror jeg det udtales. Det staves i hvert fald. Nu skal jeg lige koncentrere mig. Oh fuck, den har vi ikke brug for. Med to er alligevel fedt. Vi løber den her vej. Lucky, L-O-C-H-Y, tror jeg. Så ja. Vi skal også have optaget noget sammen på et tidspunkt. Blandt andet survival games. Så det skal nok blive godt. Jeg ved ikke helt, er det en stenøkse bedst, eller er et svær bedst? 4. 4, det er det samme, åbenbart. Så jeg går med øksen, tror jeg. Fordi den virker mere troværdig. Eller hvad man kan sige. Sexy pants. Oh yeah. Oh yeah. Der er ikke nogen, der følger efter mig, vel? Er der en kiste hernede? Jeg tror, vi løber ud mod den der ø, der er ude på vand. Vent lidt, der var en der. Jernhjelm. Jeg tror, den er bedre end guld. Lol. Vi har 3 af de der chestplates. Men ja. Det skal nok blive sjovt. Har vi åbnet den her? Det har vi vist. Ellers så har vi ikke, men det er også lige meget, fordi at vi kan jo ikke bruge noget, der var derinde. Hvad med den her? Jeg tror det der det er bedre. Jeg har ingen idé. Det her det er i hvert fald bedst. Vi tager den der med os. Hov. Hvad gjorde vi? Hvad skete der? Den skal vi have på. Den skal vi have på. Okay. Så løber vi lidt videre. Hvad med her? En guldhjelm. Hey, jeg har da brug for noget mad. XP, det vil også godt. Okay. Hvor mange er tilbage? Det står ude i højre side. Players. 8. Okay. Jeg tror, vi løber herop. Var der en kiste, eller var det bare mig? Jeg synes, jeg så en kiste. Og det var nok bare mig. Men ja. Lad mig se. Kigge efter kister. Jagten på. Hvad fuck var det? Det lød ikke godt. Nej. Bare nej. Hvad med her? Stone sword. Hvad skader det? 5? Yes. Noget andet vi kan bruge. Handmade iron boots. Jeg har ingen idé om chain det er bedre end jern. Det tror jeg det er. Lad mig se, hvad er der her i? Det kan vi ikke bruge til en skid. Au. Så vi tager lige den her. Okay, der er 4 tilbage. Okay. Okay. Kan vi se noget her? Der er ild dernede. Nogen ude på øen. Jeg har ingen idé om, hvad det der blitzstar det er, hvad fanden man kan bruge den til. Men det er nok godt, fordi at jeg ved, at man, når den bliver spawnet, så skal man ud og finde den i en og kigge. Er det godt noget af det her? Det her, det kan... Protection. Det tror jeg faktisk ikke. Det har jeg ingen idé om. Jeg
ingen idé. Hov, der. Der var lige en kiste. Nope. Men at fiskestang, den kan vi godt bruge. Okay. Okay. Er der en derovre? Der var en derovre. Så jeg tror... Åh nej, hvad? Der er tre tilbage, og jeg har kun... Ja, det kan vi godt klare. Det kan vi godt. Okay. Hvad skal vi? Hvor er de andre? Der. Okay. Okay, de ser gode ud. Hvad var det der? Jernhjelm. Jeg har virkelig ingen idé. Oh shit. Og blæse sådan muligt. Ud med dig. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Shit, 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 shit. Nej, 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 nej. Dø med dig. Dø, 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 dø. No! Han havde to liv. Tre liv. Åh, nej. GG. Plus 5 karma. Dejligt. Nej. Åh, det var tæt på. Nå, men jeg tror, vi ses inde i et nyt game. Okay, vi er inde i et nyt game, og jeg tror, at mappet hed, det hed Pandora. Jeg ved det ikke helt, jeg tog bare en eller anden. Alt andet end den der, som vi lige har været inde i, bare lige for at få noget variation. Men ja, vi går i gang om 10. Wow. 5, 4, 3, 2, 1, go! Okay, vi skal herind. Vi skal ind og have kisterne. Ej, pis, ikke den. Åh, shit. Hvad med at slå? Nej, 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 nej. Okay, lad være med at slå. Lad være med at slå. Det skal nok gå. Det skal nok gå. Kiste. Den er min. Okay, godt. Det var godt. Jeg tror, jeg glemte at vælge et kit, men det er også lige meget. Vi skal bare i gang. Og vi skal væk. Langt, langt, langt væk. Jeg har ikke rigtig prøvet det her map endnu, så jeg ved ikke helt, hvor fanden alle kisterne de er. Men jeg tænker bare, at vi løber lidt rundt og leder. Hvad med her? TNT. Har vi en hjelm? Vi har en hjelm, så lige meget. En bøf. Giv mig den. Sådan der. Det ved man sgu aldrig, hvornår man får brug for fortune. What? You will get items. Sharpness. 3,25 attack. Så er den der vel egentlig bedre. Jeg har ingen idé. Fortune. Det kunne jo være, det var godt. Jeg tror bare, jeg tager den på. Hvad har vi her? Jeg ved sgu ikke. Jeg ved ikke, hvordan man skal... vælge det der. Skal vi nakke ham der? Vi nakker ham. Vi nakker ham. Yes! Vi fik en. Okay. Han havde ikke noget godt. Det er også okay. Nope. Det har vi ikke brug for. Wow, hvorfor har jeg så meget speed? 12 sekunder. Er det, når man får et kæde? Det tror jeg, det er. Dernede, der startede vi. Okay, nu har jeg ikke speed mere. Er der noget inde i det her? Der er en kiste der. Kan vi komme derind? Kan vi ikke komme derind? Jo, der. Okay. Noget spændende. Aqua. Hold. Så vil jeg hellere have protection. Æbler. Hvad er det? Der er også en dernede. Prøv at skjule sig, hva? Okay, det her, det kan... Det tror jeg faktisk er bedre, end... end de der... What? What? Fuck! Fuck! Løb! Er han efter mig? Nej! Nede jeg sætte den! Jeg nede ikke at sætte den. Okay. Pis. Vi ses i et nyt game. Okay, alle sammen. Vi er inde i et nyt game. Jeg kan ikke huske mappet, men det er også fuldstændig ligegyldigt. Vi skal bare have en masse ting, så skal vi nakke alle sammen. Og så skal vi kraftedeme vinde det her. Okay. Og løb. Og den der, den er min. Og den der, den er min. Og er der mere dernede? Nej, hvad med den her? Nej, vi løber. Ses.
Den er bedst, tror jeg. Vi har en bue, men vi har ikke nogen pil. Lol. Skal vi bare løbe herned? Der må der være noget her ved de her træer. Det ser meget mistænksomt ud. Er der ikke noget? Nej, det er der måske ikke. Nå. Det tror jeg ikke, der er. Så løber vi bare herned. Altså, det gør vi. Det ser ud til at være en kæmpe map. Det er måske lidt nederen. Men vi skal nok vinde. Det skal vi da. Okay. Hernede. Lad mig se. Nu gælder det om at kigge efter kister. Der må være noget herinde. Yes. Okay, den der, den kan vi altid bruge. Den der, den kan vi også bruge. Haps. Det var den her vej, tænker jeg. Så lad os se, om der er noget spændende. Der er en kiste der. Hvad har vi af hjelm? Vi tager den der af, lægger der. Sådan der. Der er et hus her. Eller hus og hus. Lad mig se. XP. Noget ind i ovnene. Hov. Der er kul i. Jeg tror, vi løber herned. Der er nemlig en kiste lige her. Sko. Nej, den bytter vi ikke ud. Det gør vi ikke. Det er måske lidt dumt at have den på fancy i den her, i det her map. Fordi det får mig til at lagge lidt i forhold til, hvad jeg plejer at køre med. Så det er måske ikke så smart. Den her, den er blevet tømt. Hvor kom vi fra? Vi kom derindefra, så skal vi den her vej. Der er mange huse her omkring. Hvordan kommer man ind her? Der. Er noget her? Nope. Der er endnu et hus her. Det er med stort, det her map. Den er også tom. Hvor fanden skal vi hen? Nej. Jeg har en bue. Fuck, jeg lægger. Okay, nakker ham. Ja, yeah, vi fik ham. Og hvad sker der for den der blaze der? Oh shit, vi har lidt liv. Jeg tror lige, at vi gemmer os. Vi får også bare de vildeste lagspikes. Havde jeg nogen bukser på? Jeg kan virkelig ikke se. Jo, der var de. Okay. Hvad havde han ellers? Et svær. Jeg tror sgu, det var det. Yes. Vi løber bare videre. Med mine lagspikes. Det gør vi. Nu har jeg ikke speed mere, vel? Nej. Okay. Mad. Det skulle godt lide at være, lige hvis lige skulle spise lidt. Skal vi ikke løbe herop? Det kan være, der er nogen. De her trapper, de æder med mig irriterende at gå op ad. Det irriterer mig grænseløst. Sådan der. Der går nok også langt vej op. Men sådan er det, når det er sådan en kæmpe map. Okay, hvor kommer vi så op nu? Er det her ikke der, hvor vi kom? Nej, det må være derop. Ah, pis. Nå. Er der noget her? Der er en kiste her. Plus 4, plus 5. XP. Hvad var det der egentlig, jeg fik? Speed? Skal vi bare tage vand på? Det tror jeg bare, vi gør. Fuck it. XP. Hvor blev fuck blev den af? Der var den. Sådan der. Ups. Level 5. Det kunne være, at vi lige kunne opgradere inden... er der deathmatch snart? Kan jeg ikke se. Der er 10 players tilbage. Hvor mange pile har... Oh shit, det er godt. Det er sgu godt. Hold kæft, jeg lækker. Hvad sker der? Det plejer jeg sgu da ikke at gøre. Nå, der er en kiste her. Lad os se. Det der, det har vi egentlig ikke brug for. Der. Og...
Oh shit. Oh shit, son. Skal vi ikke bare nakke ham? Jeg kan kraftedeme ikke ramme ham. Okay, vi nakker ham. Vi nakker ham. Dø. Yes. Okay. Jeg tror bare, vi løber videre. Fuck det. Han havde ikke noget godt, havde han. Det tror jeg ikke. Hvad skete der? Okay. Vi har 2 kills. Der er 8 spillere tilbage. Den ene er os selv, tror jeg. Hvis det tæller en selv med. Det ved jeg ikke. Hvad er heroppe? Det ser spændende ud. Lad os kravle heroppe. Fisk! Eat that more fish. XP! Nej, piss. Piss. Nå, okay, han havde 6 liv tilbage. Men ja, jeg tror det var alt herfra. Så jeg vil gerne sige tak fordi I alle sammen I så med i den her lille survival games med mig selv, hvor at jeg tog 3 games. Og så vil jeg egentlig gerne høre om I godt kunne lide det her survival games og om jeg skulle lave mere af det. Fordi jeg synes, det er meget hyggeligt bare at spille survival games. Og så kan jeg eventuelt tage nogen med. Ligesom jeg også gjorde før i tiden, der spillede jeg, jeg tror jeg spillede et par gange med Kongsi. Hvilket også var utrolig hyggeligt, så ja. Sig endelig til, hvis jeg skal lave flere videoer med survival games. Udover det, så tror jeg ikke rigtig, der er så meget ellers at sige. End tak fordi I gad se med alle sammen. Og jeg håber, at vi ses i min næste video. Ha' det godt alle sammen. Hej hej.